Yes, vi er her i fanzonen og har fundet et par håndboldfans, som skal ind og se kamp her om et par timer. Hvad synes I om dagens kamp? Jamen, vi glæder os da voldsomt meget. Der bliver nok ikke den store spænding, håber vi. Stor sejr til Danmark. 35-17, men oplevelsen den bliver god. Hvad tror du, kampen bliver i aften? Jamen, det bliver i hvert fald spændende. Det tror jeg allerede på. Men jeg så tipset 35-25 i stedet for. Ja, det bliver spændende at se, hvem af jer, der får ret. Er I vant til at se håndbold i det daglige? Ja, det er vi. Vi kommer fra Mors og ser Mors Thy, så dem følger vi ret nøje. Ser I mange kampe hver sæson, eller er I også på udebane, eller kun i Mors? Ja, vi har før været med på udebane, men det er aldrig været en succes, så vi bliver hjemme, når de spiller ude i Mors Thy i hvert fald. Hvor langt kan Danmark nå i den her turnering? Når semifinalen, er de lidt heldige, så når de finalen. Og hvad bliver resultatet af finalen så? Der vinder de med 2, hvis de kommer i finalen. Og hvad så, hvor langt tror du, de kan nå? Jeg tror, de går all in her på hjemmebane med kæmpe støtte fra publikum og det hele. Så de skal gå all in. Det skal de. Det her område, som vi er i nu med fanzonen, hvad synes I om det? Jamen, det er jo spændende, og det er et godt initiativ, de har lavet, hvor man kan komme over og opleve en masse ting. Der er en masse reklame for de forskellige firmaer rundt omkring, og man kan prøve sig lidt frem, og man kan få lidt at spise, og en enkelt kop øl i ny og næ også. Skal du se flere kampe under den her turnering? Det afgør Mads jo. Han er jo ude på KBK, og de er jo hovedsponsor, så er der flere billetter, så er jeg klar. Og så kan jeg spørge Mads, skal Knud se flere kampe under den her turnering? Jamen, det skal han da muligvis. Jeg har inviteret ham den 14. også, men der kan han desværre ikke. Så jeg skal i hvert fald ned den 14. igen. Godt, men i hvert fald held og lykke, og håber, I får en god aften hernede. Tak lige måde. Tak. Ja, jeg har fundet en dansk håndboldfan, Jette. Og Jette, du skal ind og se kamp her om halvanden times tid. Hvad forventer du dig den? Jeg forventer en måske ikke så spændende kamp, men en godt spillet kamp. Og jeg håber, vores kvinder, de vinder. Så du kampen i går? Ja, det gjorde jeg. Jeg synes, de spillede godt, og jeg synes, de var gode til at ændre deres angreb i forhold til deres offensive forsvar dernede. Jeg synes, det gik skide godt. Skal du se flere kampe end den her i aften her i Herning? Ikke på PT, men jeg skal da se dem i fjernsynet. Hvor er du fra? Jeg er nede fra Sønderborg, og vi er 40, der er afsted nede fra Vidar Ulkebøl håndbold i en samlet bus. Så det er sådan en helt deres tur. Det er rigtig fedt. Hvor langt tror du, Danmark kan nå i den her turnering? Jeg håber, de går hele vejen, men semifinalerne, det satser jeg i hvert fald på. Hvad glæder du dig mest til ved kampen i aften? Jamen, jeg glæder mig til at se, om de kan spille lige så godt, og det gode spil, de har fundet frem. Det bliver måske... Ja, vi har jo set dem spille mod Tyrkiet, så jeg tror, det bliver en stor sejr. Godt. Jamen, i hvert fald held og lykke, og have en god aften. Tak lige måde.